Navnet er Abdi. Du da. Vi har også en pizza. Vi har også pizza på fritter, jo. Vi har også pizza på fritter, jo. Altså, vi er der, jo. Okay. Radioabonneret med pause fra... Pause fra hvad? Pause fra hvad? Det er jo babystøjt, den du om der. Må jeg se den? Så var det. Nå, SL. Nå. Ja, SL, det er forfærdeligt spil, ikke? Men altså, ret, skal vi snart lave noget IAL-content eller hvad? Fordi at vi keder os det her content, der vi laver lige nu. Og det spisekontent er meget sjovt, vi skal også lave noget andet, ikke? Vi skal lave noget andet også, skal vi det? Vi skal have noget ordentligt content, ikke? Vi skal jo lave noget IAL, vi skal ud og gøre byen usikker, ikke? Ramme en nattestream og sådan lidt, ikke? 10 minutter på PP. 10 minutter på PP. Jeg venter bare på, at vi skal ud og befinde. 10 minutter på PP, Scram. Scram. 10 minutter, Scram. Eller du kan også give mig et par dage, Scram. Du skal godt få det ordentligt, PP. Ja, kan du det? Okay. Scram. Scram! Okay. Så får Pippi en lille gang, ikke? Nej, nej, det er fint nok. Men altså, hvis vi har nogen mods i chatten, der gerne vil beholde jeres mod, så jeg går lige og tjekker, hvilke mods vi har, ikke? Så prøver I alle sammen prøve med at hoste det. Jøj, jøj, jøj. Hold nu op. Nå, skal vi tjekke, om modden virker? Jeg går lige og tjekker, hvilke mods vi har lige nu. Okay, og Scream. Scram, du skal være her den næste time, skal du være, Scram. Kan du det? Kan du være den næste time, Scram? Kan du det? Kan du være den næste time? Ja, nej, Scram. Jeg skal vide det. Jeg skal lige vide det, Scram, fordi altså, jeg skal lige, altså... Det hedder ikke ja, det hedder... Ja, okay, Conrad. Jeg har altid jinxet den. Ellers er der nogle andre, der overtager modtet, jo. Altså, vi har en durum, pizza på fritter. 260 kroner. Det er bare det er frokost og så aftensmad. Aftensmad, der er bestemt med radioen. Nej. Så er yes, sir, ikke? Der er jo fritter. Hold op! Hvad så for dem? Det er jo fredag, ikke? Men jeg ender ikke bare... Forstår du? Hvad siger du? Har du savnet? Jeg kan ikke sige dit navn, fordi det er helt sort, åbenbart. Jeg kan ikke sige dit navn. Hvad hedder han der? Prøv at skrive navnet på ham der lige snakker der. Hvad hedder han? Jeg kan ikke se dit navn. Hvad hedder han? Hvad så, Magnus Arne? Scram, hvad hedder han? Olsen? Ja, okay. Ja, det er Olsen, okay. Giv lige Olsen 14 dage. Giv lige Olsen 14 dage, fordi han ikke har skiftet farve på sit navn. Skift farve på dit navn. Jeg har sagt til dig før. Tester mig ikke. Ses, ikke? Mm.
Så er vi derinde. Hvad så? Nå. Lad en TikTok. Lad en TikTok over det, ikke? Hey, vi skal lige op på TikTok her, ikke? Så viser den, det kan vi ikke rigtigt. Problemet er, at jeg har sådan nogle mærkelige filtre. Ser vildt dumt ud af effekter. Jeg prøver lige, så hun ser, hvor lort det ser ud. Jeg skal have en kæmpe durumbrød, mand, og så skal jeg have pomfritter og en rigtig god pizza. Jeg håber, at denne TikTok er fin nok, fordi den er lidt, ja, det er en lidt mærkelig filter, ikke? Men jeg skal spise 800 kilo mad. Lille frokost. Durum. Pomfritter. Så starter vi med den, så vi tager nogle æde nogle bagefter. Nu skal vi lige i gang med æde, ikke? Det tager lige sin tid. Scramp, står du nederen, så giver du dem lige 10 minutter, ikke scramp? Er du her stadig scramp? Jeg håber, du er der scramp, fordi det vil være lækkert, hvis du er. For you. Jeg ved ikke, hvorfor filteret er så mærkeligt, når jeg skifter kagen. Det pisser mig virkelig meget i. Select cover. Jeg ved ikke, hvorfor det ligner lort. Det ligner så lort. Det er ikke filteret så dårligt. Hold da, lad mig TikTok bagefter, ikke? Jeg kan få lige en lille, jeg kan få lige en lort. Nå, sådan er det. Hvad så, gutterne? Er vi der? Er vi klar til det? Skal vi lige starte med, et stykke pizza, ikke? Jeg skal starte med et stykke pizza, ikke? Kan jeg ikke den lukke? Okay. PP. Så styrter PP. Ellers så går du altså, så får du altså lige 8 timer PP, hvis du ikke tager det roligt, ikke? Så får du altså lige 8 timer bror, mand, ikke? Du vil jo gerne være her resten af dagen, jo. Hvad er det i den duo? Der er alt muligt i. Hvad så? Har du fuld hekse i dag? Du kunne få hekse, så laver du også de der sønder off-cam? Ja. Den er så god, den her pizza her. Ja, men ja. Jeg er fucking lækker, mand. Men så er det egentlig også ved. Var der musikmis? Det var der var musikmis, var det ikke det? Okay. Hvornår kommer det der partner, bror, mand? Du skal ikke vise dig her uden partner. Du skal lige ramme det partner der. Hvornår kommer det partner der? Hvad er procenten på? Altså, kan du lige ramme det partner der, hva'? Okay, så du mangler kun 2 i gennemsnit? Okay, eller... Er det 2 i gennemsnit, du mangler? Er det 2 viewers, eller er det eller bare procenten der, du skal lige mere? 2 i gennemsnit? Nå, okay, så er der partner næste måned, jo. Godt nok. Jeg synes stadig, du skal ramme den på engelsk.
Men fordi du kan få 10.000 views på engelsk jo. Hvad med musik? Har du ikke udgivet nogle sange og sådan noget der? Har du ikke udgivet nogle sange og sådan noget der? Fordi du kan få gigant jo. Jo, men det kan du da også godt lave. Skal du ikke lave en YouTube med det? Du er jo god jo, altså. Du er jo ikke dårlig jo. Ja. Du joker jo ikke. Du fucker ikke op jo. Du har jo højt niveau jo. Du kan godt vinde X-Factor jo. Altså. Hvad så? Jeg kan ikke sige navnet, det er lidt langt væk. Får du sponset? Jeg får... Py aftensmad? Er py dinner, ikke? Py dinner? Sted og rolig. Vi skal lige lukke ned for den her pizza her. Ej, lad os lige tage en. Det bliver en lang stream, den her. Det bliver en lang æde-stream på os. Fordi vi skal æde virkelig meget. Ekstra chiller. Hvad for Christmas? Hallo Christmas, kan du ikke lide? Hallo Christmas, kan du ikke lide os mere? Hvorfor er du her aldrig mere, Christmas? Hvorfor kan du ikke lide ham? Christian, kan du ikke lide os mere? Jeg er i gang med at snakke med en af dem. Ja, gør det, mand. Fuck, mand. Det vil jeg gerne sige. Jeg stopper med det samme. Jeg stopper og ser dem på stream og alt muligt. Det gør jeg. Det lover jeg for. Jeg liker alt. Det er godt, det der. Du kan... Hvis du laver YouTube, kommer til at tjene skrejsen. For så er det bare på engelsk, og så går det fuldstændig amok. Skriks. Jeg kommer nok aldrig til at streame på engelsk. Mit dansk er så godt, at min engelsk er så dårlig, ikke? Okay. Nu har jeg spist 2 stykker pizza her. Og så har vi ligesom fået nok, ikke? Vi tager billedet senere, det er ikke så vigtigt. Og så lægger vi lige pomfellet væk, fordi ellers... Jeg har ikke startet på durum endnu. Jeg kan ellers... Sidste morgen med gedepatienter. Hvornår er du snart færdig, Christian? Nu ser du fint i den durum der. Lige om lidt. Jeg er lige gang med opvarmningen. Lige gang med at varme op, ikke? Så lige et par pomfretter herovre, så vi har lidt, ikke? Jeg kunne da lade os være ærlig. Jeg kommer nok aldrig på engelsk, men til gengæld er jeg her på dansk, ikke? Altså, Christian, er du snart færdig? 20.00. Ej, Christian, mis. Vi har Majs og Scramp og alle de andre gutter her, ikke? Palla, ikke? De er aktive misser, ikke? Den her durum, ikke? Jeg siger til dig. Fuck, jeg er fed. Jeg er allerede midt. Look at Sjællands. Hvad sådan her? Er du lavet 60 penge her? Er du 60 på, mand? Nyt våge, er det lort? Fuck, jeg er midt, og vi er ikke engang startet på durum nu. Ja, jeg gør det. Ja, der er ikke noget stress jo. Vi skal bare være 60 om en uges tid. Så kan vi lave nogle dungeons og sådan noget. I bliver givet den, ikke? Hvor købte den? Det kan jeg ikke afsløre os. I bliver givet den, jo. Ja, ikke? Så laver vi dungeons sammen. Og raid. Spørg Fenge for en vej. Han er officer. Og hvis du laver en hård for Pøm. Spørg fem her for en vej. Jeg har ikke været på WoW i dag. Okay? Jeg har ikke haft tid.
så mad. Goddag, goddag, jeg tror vi stopper. Gutter, vi gutter, vi stopper. Gutter, vi gutter, vi stopper. Ja, gutter, vi stopper. Ikke chatten, hvis vi stopper. Flame Shadow... Nej, nej. Christian Mis, vi snakker om vågen anden dag, Christian Mis. Lige nu skal vi vise. Ikke chatten, hvis vi stopper. Scram, du skal ikke skrive caps i Instagram, du har da kæft. Jeg ved ikke hvorfor... Er nogen, der ved, hvordan man nulstiller filter på TikTok? Er nogen, der ved, hvordan man nulstiller filter? Er nogen, der ved det? Okay, jeg skal spørge noget. Hallo, Urte. Er nogen, der ved, hvordan man... Du ved, nulstiller filter, fordi jeg forstår ikke, hvordan man gør, du ved, når man ligesom, du ved, når det viser den anden vej, så er det en lorte filter. Kan du lige hjælpe mig med det? Jeg sætter fucking pris på det, bror, man. Hvordan nulstiller man det filter, ikke? Sådan der, jeg skulle lige lave en chick-chunk. Jeg får en hjernebødning. Hvorfor? Er der nogen, der ved, hvordan man bruger nulstil og filter? Okay. Tror du, folk godt ved, at jeg tåler? Tror I, folk godt ved, at jeg tåler dem? På TikTok? Jeg tror ikke, de ved. Tag dem lige op i hånden, ikke? Hånden. Jeg skal spise verdens største duenbror, mand. Ja. Det er kæmpe stor, mand. Det er gigant, jo. Det er kæmpe stor. Det er kæmpe. Jeg skal Kæmpe durum. Nå, den sidste gang. Jamen, nu kommer den lige op, ikke? Så skal vi lave tagsene på, og så kører vi. Så ikke bliver jeg TikTok lige nu. Puh, jeg er jo helt væk, jo. For you. Det skal være det der for you også. Okay, op med det lort. Men der, nå, nu er vi klar. Før jeg nogensinde, Bibi sagde noget kring den. Hvorfor siger den oplevet den her? Nå. Så er vi der. Nå. Skal vi komme til det? Verdens største duenbror, mand. Nu spiser vi, gutters. Vi er der. Et i chatten, hvis jeg skal spise det hele, og det bliver fucking nemt. Et i chatten, hvis jeg spiser det hele, og det bliver det nemmeste nogensinde. Så en dame. Nej, OG. Altså, hvad skriver du, OG? Hun gik tur med sur sin kat. Okay, OG. Og det var en spor. Hallo gutter, jeg så en dame med en kat. Ja, okay. Er det sjovt, eller? Ja, okay. Ja, det var sjovt, som at gå i 3. klasse, ikke? Som en voksen mand, ikke? Ja, ja. Ej, det er ikke sjovt, jeg har fundet. Nej. Nå, jeg skal lige hente min anden håndlæns, så er det.
er så mæt lige nu. Jeg er så mæt lige nu. Jeg fjerner lige pizzaen på fritter, fordi ellers så... jeg på fritter, ikke? De giver mig kvalme legit. De er for syge til mig lige nu. Står du med den her? Jeg er helt væk. Nå. Lad os smage på varerne. Altså, vi er jo kommet for at spise, jo. Vi er ikke kommet for at snakke. Vi er i hvert fald kommet for, at det skal virke. Hvad så, Carsten Havegid? Lad mig lige være. Kan jeg lige få lov til at fikse det her lort, eller? Okay. 10 minutter på. 10 minutter på, OG. Hvis du nogensinde siger, at jeg er dum igen, så får du prøve med. OG. Ej, OG. OG en uge. OG en uge. Kom. OG en uge. En uge minimum. En uge minimum. Kom. Godt. Vi kører. Minimum en uge, bror. Stille. Jeg har fortalt dig med det her, så godt først ordentligt. Tonen er ordentlig herinde. Fuck, man. Den er psykopat. Der er så meget chili i den her. Kan man se den ordentligt? Ja. Okay. Hvor lang tid skal Pippi have? 10 minutter eller en uge? Hvad siger gutterne? 10 minutter eller en uge? Hvad synes I? 2 uger? Hvad siger Pippi selv? Hvad siger Pippi selv? Han får lige selv til at lov til at komme til mening nu. Han kan jo godt, jo. Pøge. Hvad spiller du? Kvarteren. Okay, giv ham 10 minutter. Giv ham 10 minutter. 10 minutter, 10 minutter. Bare 10. Ingen scram. Hurtig scram. 10 minutter hurtigt, ikke? Spiller du en karakter? Hvem har til brug med at spille en karakter? Kom på, hvad du mener. Altså, mener du på TikTok, eller stream, eller YouTube, eller i virkeligheden? Hvad mener du? Hvad mener du der? Må jeg spørge det? Jeg er fucking mæt, gutters. Aftensmad? Ja, okay. Det er nok ikke aftensmad. Hvad så, skop? Sker der, skop? Hvad så, skop? Hallo, skop? Fuck! Det lyder for tjent sætter på den, mor, mand. Fuck! Skrop guden. Hvad så, bror, mand? Er vi der? Simon, er ikke mere skrop, eller hvad? Jeg synes ikke, jeg ser noget herinde. Hvad laver du skrop? Er det smart ikke at streame skrop? Hvad sker der? Hallo? Hallo? Skrop? Ja, selvfølgelig. Hallo, skrop, du skal svare. Hvorfor streamer du ikke mere? Nu er for tjent, skrop. Sæt dig på den. Skrop, hvorfor streamer du ikke mere? Skrop. Er du Asian? Jeg laver lige en skop. Nej. Ikke lave en skop, kom ind lige nu. Ikke nu. Hvad fanden laver du så? Bare ser TV eller hvad? Eller så du bare på TikTok eller hvad? Hvorfor har du solgt din PC? Hvad skulle du bruge penge til? Man skal sgu ikke sælge din PC. Hallo? Ja, okay. Husk at følge mig på TikTok så. Har du set min TikTok? Fuck, jeg har det dårligt lige nu. Pia, gør jeg hvad? Gør du? Jeg har det dårligt, Gullas. Tag en pause. Jeg har det fucking... Der er så meget chill i. Mm.
En en gigant. Mm. Shit. Jeg bestiller ikke den igen. Jeg skal spille pizza i morgen, ikke? Skal der soja i rullen, bror mand? Har du spist i dag, udover du om? Spiser noget morgenknas og nogle chips? Bare sådan hænger slaske til lækken. Oven i slaske, bros. Shit. Jeg har det dårligt. Nå, hvordan går det med TikTok? Hygger vi? Jeg har det dårligt. Hvad så, Woody? Skal der bruge manden? Tryk lige ind i chatten, hvis du kunne have den bøvs der. Ind i chatten, hvis du kunne have den bøvs. Ind i chatten. Hvis du kunne have den bøvs der. Jeg er i mad travlt lige nu. Legit, ikke? Hvad, skal vi spise pizza i stedet for durum? Det smager lort. Jeg lærer det for nemlig. Ja. Jeg køber kun ind på nemlig. Jeg går sgu ikke ned i butikken. Jeg har ikke været i en butik i flere år, tror jeg. Jeg køber kun til overpris på nemlig. Sådan er det, når man er millionær, ikke? Hey, boss. Ja, seriøst. Vi skal jo ikke sprede corona overalt, jo. Ja. Så derfor så bliver jeg hjemme og gør det ordentligt. Det burde du også gøre. Hvad er maden? Får jeg leveret til døren, mamma? Nej. Nej, det er jo bare. Er du gift? Ja. Er jeg gift? Ja. Kan du se det? Så kommer hun. Det handler om mig. Det handler om at sidde hjemme og holde sin kæft, så det gør jeg. Hvad konen laver? Det rager ikke dig, jo. Hvis du bliver ved med at spørge om min kone, så får du pømme, mand. Så det må du selv overveje. Jeg tror, vi tager noget pizza i stedet for, gutters. Vi gemmer lige resten her, ikke? Jeg gemmer lige her. Vi gemmer lige resten, gutters, fordi det smager lort. Så vi... Okay. 14 dage til boosterfar. 14 dage til boosterfar. Tro ikke jeg ser alt i chatten. 14 dage til boosterfar. Det skal gå rundt. Håber han røg ud. Mange til spader, så bliver længe efter mig. Hold da kæft. Det er godt at se, du hygger dig. Jeg hygger dig, Maskov.
Vi husker det altid. Det er, som det plejer, jo. Får du gæster? Næh, hvorfor? Jeg mener, hvorfor skal jeg få gæster? Næh, det er bare... Jeg skal da bare have en pizza, du rum og pommes frites. Jeg er en stor mand, jo. Skal da have noget mad, ikke? Skal da have lidt, ikke? Skal da have lidt mad, ikke? Skal da have lidt, bror? Skal vi det? Skal da have lidt mad en tirsdag aften? Skal vi det? Der er ikke sådan en kommand. Det kunne godt være. Hvad nu skop? Hvad var det nu, jeg sagde i skopklippet? Det lyder fortjent, sætter på den. Var det det? Det var noget med møgeungen og fortjent og sætter på den og sådan noget. Var det det? Var det det, skop? Det tror jeg, det er. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Skal vi lave en ny TikTok og spise pizza? Jeg sætter på den, sagde jeg det der med. Jeg er fyldt 18. Altså, jeg er 33, bror mand, ikke? 18, det er stadig små mand, ikke? Ikke tænk på det. Hvad er din professionelle vurdering af Benes pizza? Jeg har aldrig prøvet det. Det kan ikke give en... Det kan ikke give en vurdering. Nå, skal vi lave den her? Pizza. For et godt skib, bror mand. Der er fucking 30 kroner. Pizza for Just Eat. Shit. Fuck, man. Hvor meget tror I, de elsker mig på TikTok? Er jeg Danmarks bedste TikToker? Det er bare i orden, skal vi ses. Hej. Hallo, hvor meget tror du, jeg skal på TikTok? Er der en bedre? Jeg tror, at der er en bedre TikTok, Gottes. Jeg tror, at der er en bedre. Tror jeg. Jeg tror, der er en bedre TikTok, Gottes. En god pizza. Ja, den er sgu da god. Jeg er sådan en stønnemis. Jeg er en stønnemis, bror mand. Nå, ikke flere TikToks nu. Skal vi lave Insta-billede? Insta-billede hurtigt. Ja, jeg tror det er Insta, men vi kan lige så gøre det, ikke? Vi skal lave Insta, ikke? Den der Insta-billede. Europas største durum. Damerne, hvad er det for nogle damer? Er du klar til at høre den vildeste DT? Fyrer du en DT på mig eller hvad? Fyrer du en DT på mig, er det det? Okay, baby. Det lyder ubehageligt. Er det hurtigt? Skal jeg fucking nyse mig helt? Ja, okay. Fed DT. Det er jo bedste til alt. Okay. Det er sgu da ikke til dig. Okay, DT. Okay. Det er lidt ærgerligt at skulle have syr. Altså, TikTok, det er lidt stressende faktisk. Men vi er der ikke. Mange der er, de skal ind og like og comment og sådan noget der, ikke? 5 kommentarer. Er du god til FIFA af first? Var det ikke 5 kommentarer på den?
Har du været med at snakke med noget i munden? Når mener munden? Så er det en streak lige nu i munden. Hvad for noget streak? Nej! Nå, stream! Seriøst, hvordan finder man bestemte Twitter-profiler? Det ved jeg ikke. Men så søger du bare på navnet, eller på tags, eller på trending, eller noget. Jeg ved det ikke. Jeg søger ikke på nogen andre. Hvad er din livret? Jukker milkshake? Først, der kommer bare noget trending op, eller for your page, eller noget. Gør det ikke det? Jamen, du skal på mobilen, Christian Mies, ikke? Mobilen bruger mig, ikke? Har du spist kebab? Hvordan kommer man op på siden, så vi? Hvad skal man gøre med specielt? Er det bare hashtag? Du må kunne lige spise. Altså, jeg kan spise hele pizzaen, alle på fritterne, og den store duen der, jeg kan spise det hele, hvis det er. Jeg spiser et stykke mere og stopper. Har vi også klart den? Jeg har lige spist halvdelen, og lige spist over halvdelen af durummen. Du kan se på TikTok, på TV, hvis det er. Giv lige 10 minutter til ham der spammer. Giv 10 minutter til ham der spammer, ikke? Så, bare 10 minutter. Nej, du er ikke, Butchie. Du er 2 år gammel, Butchie. Hold lige kæft. Jeg kan spise meget mad, ja. Ikke? Hvem er Mike? Hvem fanden er Mike? Hvem det så vi var? Det er Josh Eid. Det er Josh Eid. Er han kendt eller hvad? Hvad fanden er Mike? Det skal jeg lige vide, tror jeg. Om jeg er omskåret. Det var sikkert min OnlyFans. Sidste stykke. En mod skal lige... Hvem skal det? Okay. En mod. Okay. Jeg smasker sgu da ikke. Så færdig. Fuck, mand. 2 stykker tilbage af pizzaen. Holy fuck. Jeg smasker ikke. Så kan du se, når jeg nej, okay. Rulle. Stop nu af, ikke? Pøbemand på ham der, der skrev det der, Butchie. Du kan også se, at ud den der. Det er pøbemind. Skal du have... Game headset? Nej. Okay, jeg er færdig. Guds, jeg har dårligt. Men vi er derinde. Så ruller jeg ind. Hurra! Så fik vi også mad i dag. Næsten helt durum, næsten helt pizza og næsten helt pomfritter. Så fik vi mad i dag, Guds. Så er der fuck, mand. Skal ikke ud af med en uge, så er vi klar på november første gang nogensinde. Hvordan hvad, vil jeg? 2 søde bag pizzaen, næsten ikke på fritterne. Og så næsten ikke du. Hvordan hvad, finder jeg? Man kan spise så meget noget. Hvad er mere? Hvad mere brors? Nu spiser resten i morgen, ikke? Kampen hvem? 104, mindre jeg tager på. Bare lige 3 kalorier, jeg hurtigt ved, om de er sammen. En anden livestreamer, Møskrive. Stream. Nå. Det er bare i orden.
Ballon sådan noget stort. Ej, det er ikke. Man må ikke kunne streame. Det er også toxic at skrive stream. Sådan her. Jeg kan spise mere end dig, altså finder jeg. Jeg kan spise mere end dig, Sabercats, I gør på en hel dag. Dig og Sabercats, hvis I spiser på en hel dag, det kan jeg spise aften, må finder jeg. I er to bitte små mennesker. To tynde mennesker. På overvej, finder jeg. Jeg spiser mere end dig, damen, gør en hel dag. På overvej det. På et måltid, finder jeg. På overvej det. Fenrir, kan man lave dungeons? Er du 64? Kan man lave dungeons i 64? Eller hvad? Hvornår kan man lave dungeons? Er det først 60 eller hvad? Fenrir, er du gang? Kan du lave dungeons nu? 51? 63? Skal man have noget item? Skal man have noget prequest eller item level eller andet, man skal lave på det? Fuck, jeg har det dårligt. Spil ikke med FIFA. Ja, vi lavede en dungeon. Okay, skal jeg ikke have med til en dungeon? Jeg vil gerne heale. Jeg vil gerne heale på Paladin, det er okay. Bare quest. Skal bare lave et par quests, så kan jeg lave noget. Hvad så får vi til dem? Jeg vil gerne lave dungeons i aften, finder jeg, hvis du er klar på det. Jeg vil gerne lave en dungeon med gilden. Så får de Sava gilden med, ikke? Jeg vil gerne heale. Fordi ellers så går jeg over i klassen, jamen jeg vil gerne lige give jer en chance. Men jeg tror, jeg skal op og lave max level content, før jeg har det sjovt. Prøv at være klokken 5, og jeg har ikke ramt den endnu. Se for gulden. Hallo, Fenrir, hvis du ikke bliver gift, Fenrir, nu lover du mig lige noget, Fenrir, okay? Fenrir, nu laver vi en aftale. Lige her. Dig og Sabercats, I bliver gift og får børn inden for 10 år. Okay? Okay, Fenrir. Dig og Sabercats, I får minimum et barn inden for 10 år. Okay? Det aftaler vi lige nu. Okay? Hvis I ikke bliver det, så skylder du mig så. Hvis I bliver gift og får et barn, okay, i 2030, så får I 100 subs på hver jeres stream. I får 100 subs på hver jeres stream, hvis I bliver gift og får et barn inden sidste år af 2030. I har 8 år til det. 100 subs hver på hver stream. Det er 8.000 kroner. Okay? Er det aftale? Godt så. Folk har det dårligt. Jeg kommer ikke til bryllup. Jo, hvis jeg inviterer, så vil jeg gerne streame det. Men jeg har ikke tid, engang. Jeg har 200.000 på YouTube den til den tid, jo. Så jeg ved ikke, hvad tid. Jeg vil sige, var du ikke dårlig som målmand? Det var bare, nej, jeg var fucking god, nej. Jeg spillede i parken alt muligt. Jeg var mega god. Så, hvad tror du på den? Nu skal du ikke lave diplomatisk svar og sige, lad os tage en dag af gangen eller sådan et eller andet. Okay, Fenrir? Du skal ikke sige den der med tage en dag af gangen eller sådan noget fucking pis. Jeg har tid. Altså, vi skal jo have et barn mere. Altså, vi skal bare lave et barn til, ikke? Skal jeg fortælle jer, hvordan man laver et barn? Kan I tage, hvordan man laver et barn, Gottes? Tandbyld lige nu. Skal vi se, hvordan jeg laver barn? Jeg fortæller nu. Det er meget avanceret det her. Det man gør, Jonas. Man går ind i Shadowlands, og så booster man dig selv op i 60. Ja, bare fordi du aldrig har været badet med en dametramp. Ikke? Stille og roligt. Det kan være... Det eneste, du har været badet med, Scramp, det er en ged. Så står den lille en. Er vi kun babypiger eller hvad? Ej, hvor er det nogen, der køber ind i den lorte lejlighed? Der er sådan noget fugle lort. Den er confirmed. Check traders. Har du været i bad med en gedder, Scramps? Scramp. Udstand ged i chatten.
Din M. Kan du det min M for en ged? Hvorfor er der pit op der, PP? Er det smart? Er det smart? Pit op med 2020. Jeg havde der fuld lort. Din M. Din M. Dobbelt pit op. Hvad PP? Spiller du Classic lige nu? Okay, jeg har dårligt efter det, jeg har dårligt over det. Nå, nu skal vi have den her video på YouTube, og så må vi lave nogle flere tests. Ja, det er fint nok, at vorten er lidt spredt ud. Og så skal vi lave jeg Tinder-video off-stream i aften. Pippi med en uge. Vi kan ikke spille lige nu. Også i orden, bare lige chill. Får du så en lille ged, eller hvad sker der? Off-stream. Ja, men det er fordi, at... hvis jeg nu skriver til dem, at jeg gerne vil knip, eller jeg gerne vil... Du skriver til dem, at et eller andet, du ved, så tænker jeg, at det er bedre off-stream. Gør jeg ikke. Kunne jeg gøre, mand? Vi skal lave noget content, mand. Seriøst, dansk YouTube, mand, det er fucking lort. Udover at spørge Kasper. Og Matraus og Johnny Gade og så videre. Ikke? Altså, udover dem, som fucking er der, ikke? Så er det fucking reaktions-haha-content. Vi skal have noget knippe-content, hvad jeg vil sige. Det er alt sammen det samme. Lort jo. Hej og velkommen til den video. Det er jo lort jo. Hej og velkommen til video. Ja, farvel, mand. Gjør du være med at sige det der pis? Så træt af det der normie-content, mand. Lad os få noget fucking psykopat-content. Hvordan? Lad os få noget psykohed inden den mist der. Hvad skal vi? Lad os få noget fucking TOS-content. Den er mist, mand. Lad os få noget fucking... Fuck. Du ved godt, man kan sige fint på tysk. Og jeg har...